Er der nogle kommentarer? Ja, er der nogle kommentarer, spørgsmål, eller skal det bundfælde sig lidt? Venter vi bare til andet og deler sluttet? Hvor længe var anden del? Den er endnu længere. Det er faktisk lidt kortere. Lidt kortere, men også omkring en lille time. Ja, den kommer. Den er lidt kortere. Ja, anden del. Nej. Ja. Tænk, du havde en figur med den der trekant. Ja. Og de tre bruger, og så var der en cirkel, og så var der en korsning, så tænkte jeg, hvorfor et korsning? Ja, altså det er det levende væsen, et, du tænker på. Ja. Nu bliver jeg grebet lidt i den, på min ene fod. Altså korset er det fuldkomne, hvad skal man sige, skabeprincip. Altså det er lige min umiddelbare svar. Det kan være, der er nogen, der er mere spidse på, hvad korset betyder. Men korset er i det tredje testamente den evige guddommelige skabeevne i sin helhedsudfoldelse. Det vil sige, både mørke og lys er sammenfattet. Alt er såre godt i skaberverdenen. Og det er det, der er. Altså, korset var placeret. Skal vi lige gå hen og lige finde symbolet? Nu bliver det, altså, nu får vi lige det sæt nu her. Så. Skal vi nøjes med det? Her manifesterer sig, altså skaberevnen sidder op i overbevidstheden, men manifestationen, det skabte, det er her i underbevidstheden, eller i ekstremt. Og korset viser den fuldkommen skabelse af alt af sorg på lys og mørke. Er hele skaberværket, når du har gået igennem hele kredsløb, så har du været igennem både lys og mørke. Det er ikke relativt til Jesus. Det har det også. Det har det også. Altså, jeg ved ikke. Ja, må jeg sige noget? Ja, endelig. Martinus siger i en af symbolbøgerne, at i det tredje testamente, der er korset. Lige præcis på det her symbol, der er, hvis man er, der er det tegn, der er det lysets tegn. Korset er lysets tegn. På en gamle dogmatiske kristendom er der sådan lidt andet over det. Men her der er det lysets tegn, fordi Jesus netop tilgav alle sine fjender på korset. Det er derfor, det er lysets tegn. Der er ikke noget negativt i det, som sådan. Men han siger også i samtidig, hvis en ateist ser det her symbol ved vedkommende, vi arbejder med det som modstand. Og jeg havde dem i mit hus, de her symboler til at hænge over det hele. Så jeg havde en rigtig dygtig assist, der kom. Jeg siger, at der er nogle dejlige symboler, der er forhåbentlig ikke for mange af de kors. Altså. Så det er tydeligt, at der får man, hvad nu det for noget? Men det er meget naturligt spørgsmål, hvad det er lysets tegn. Ina? Jeg mener, at det har en betydning, at den lodrette, det er den åndelige verden, og den vandrette symboliserer den værtslige verden. Ja. Ja, det er en tilgang. Hvad siger Rolf Elven? Hvad siger det? Ja. Jo, han forklarer det som altid et eller andet sted. Så taler han om forskning på langs og forskning på tværs. Lige præcis. Ja. Og på langs, det er jo inden for det skabtes område. Ja. Den vandrette bevægelse. Ja. Det er den. Ja. Og kosmisk bevidsthed, det er jo lodret, ikke? Og på det symbol, så ser vi jo, at der er en orange cirkel rundt om det hele, va? Ikke? Mm. Og hvor er vi så? Ja, så vi kender ikke den her, vi kender ikke vores evighedsnatur, vi kender ikke sådan set den fysiske organisme, men ikke det evige bagved, men det viser jo så det symbol, hvad det er, som skjuler sig der, va? Ikke? Ja, hvad er den sorte rigtige, hvad skal den synes? Ja, det er bare for, at det skal være en kontrast. Det kan være grafisk. Det er jo for, at man skal se det andet.
Se, det er andre. Ja, okay. Ja, så er det også lige. Ja. Den enkelte skætte, der oplever, der kostet Skal jeg bare? Så jeg tror, jeg fortsætter, ja.